Havde I ventet ham varslet af vorbudspringeren, den lille fugl, af lyse stemmer højt i luften efter en gryde dag? Var det derfor, I stod så længe hver aften og stirrede i jeres spejle, fordi han havde sagt, at det lignede jer? Uforsigtigt, for hvem havde nogensinde set hans ansigt? Prøv ikke på at omvende jer, fordi I hører nogen banke på porten og hundene hyle. Tror jeg det nytter, I har tændt lampen og sat jer i kreds med testamentet på bordet? Det er så svært at forstå. Det er så længe siden, vi var børn. Nej, for i aften var nåden retfærdige, valgt de yderste huse, hvor ingen venter renvasket og med lys foran spejlene. Troede det var ham, der skulle bringe os freden, med et blik, et ord. Brødre, venner, vi som skal dø sammen. Glæd jer ikke til at se Messias' hænder, som er sorte og lugter af blod. Dette var et digt af Ole Wivel fra 1948, fra tidsperioden 1945 til 1960, også kendt som Heretica. Ole Wivel var sammen med Martin A. Hansen, Frank Gere, Ole Sarvig, de vigtigste forfattere i Heretica. Ole Wivel var også medredaktør til et litterært tidsskrift, Heretica. Perioden gik fra 1945 til 60. Det var en periode præget af meget usikkerhed og kaos. Det var efterkrigstiden. Digterne de var meget inde på den metafysiske længsel. For eksempel kan vi her inddrage forfatteren Ole Wivel og hans digt Domkirken i Køln. Her bliver moderniteten meget valoriseret og meget negativ, mens den metafysiske længsel kommer meget ind omkring det. Altså det gamle det bliver meget fremhævet. Og så også det med, at digterne de har en evne til at komme hen på det metafysiske og sådan analysere og fortolke det, mere end det for eksempel normale mennesker kan gøre. Og så er der Heretica. Den er meget kritisk overfor den naturvidenskabelige forklaring, altså en verdensforklaring, som den kommer med. Heretica-digten kunne blandt andet ses i de to værker, vi har læst. Roden af Martin A. Hansen og Domkirken i Køln af Ole Wivel. I Roden, der skildrer Martin A. Hansen generationsskiftet i en familie. Det gør han blandt andet gennem symbolet træet, som skal symbolisere forgængeligheden, og det skal være et symbol på barndommen. Domkirken i Køln af Ole Wivel fremsætter mere en metafysik over for det materialistiske, det fysiske over for det åndelige. Og det er en del af en metafysisk længsel, som han har, og det er egentlig meget karakteristisk for første fase modernister og for Heretica-digtningen. Og de to, Roden og Domkirken i Køln, er begge to eksempler på Heretica-digtning og første fase modernistisk digtning og noveller, vi har læst. Og dermed fik vi afsluttet litteraturhistorien fra 1945 til 1960. Det er det, vi kalder Heretica-digtning eller første fase modernisme.